Kog cirka 1,5 kop ris. Kog cirka 1,5 kop ris. Jeg skylder 1,5 million kroner væk. Jeg skylder 1,5 million kroner væk. Denne form for allergi skyldes en overfølsomhed over for små partikler. Denne form for allergi skyldes en overfølsomhed over for små partikler. Er du overfølsom over for dette medikament? Er du overfølsom over for dette medikament? Du løj over for mig. Du løj over for mig. Det er indlysende, at du løj. Det er indlysende, at du løj. Det er indlysende nok en misforståelse. Det er indlysende nok en misforståelse. Det må være en misforståelse. Det må være en misforståelse. Lad nu være. Lad nu være. Lad mig om det. Lad mig om det.